Hej alle og velkommen til den her video i dag, der skal spille bilspil. Det er min lille søster med. Ja. Vi er i gang. Ja. Prøv lige at se min nye turbo. Så de har da set de andre videoer. Jeg har fået en ny turbo. Prøv at se min snemand. Den er sgu fed nok. Ja, Victor har lige fået en snemand. Han jubler så meget. Jeg elsker den. Turbo, det er bedre. Skriv ned i kommentarerne, hvis I synes, den er fed. Skriv ned i kommentarerne, hvis I synes min nye turbo ser mega easy ud. Altså, easy mener jeg ikke nem, jeg mener god ud. Okay? Bare lige til alle jer, der bliver lidt i tvivl. Ej, din appelsin. Er det? Tak for det, Victor. Så ved jeg det. Mine blomster. Ja, Victor's den er meget, meget flottere, men min ser meget, meget sejere ud. Nej, den gør ikke. Min ser meget sejere. Victor, når jeg kører den indover, så skal du jo gøre det. Og forresten, vi spiller kun én kamp. Og nu lader jeg være med at sige hvorfor. Ja, det er bare. Det er bare fordi, det er lige meget. Ja. Hvis I gerne vil høre det, så skriv det i kommentarerne, så ser vi det næste gang. Så slipper vi til i hvert fald ikke for at høre noget som helst. Jeg har en kæreste. Jeg vil gerne sige, at Victor han har... Nej, det er ikke det. Ja, jeg har ikke en kæreste. Nej, han har ikke en kæreste. Så man kan lede efter mig og Emma. Man kan lede efter mig og Emma. Ja, du skal bare... En pige kan lede efter mig, en dreng kan lede efter mig. Altså, du skal bare skrive V, mellemrum, E, mellemrum, gaming. Nej, det er noget bare V. V, mellemrum, E. Stolpe, Victor. Okay, Victor, det der mål på huset, vi ikke har set, for vi har set det flere gange. Nej, vi har. Jo, vi har, Victor. Det der mål er kommet ind flere gange. Det er lige meget. Victor, han gider alligevel ikke at høre efter det her. Og jeg tager den, fordi du scorede sidst, så nu vil jeg så score. Victor, stop nu. Altså, ja, nu stopper vi. Jeg rørte den ikke. Ej, men du er altså lige ved det. Victor, nu skal du lige score for os, ikke også? Nej. Hvis vi vinder den her 1-1, ikke også? Det kan man faktisk ikke. Hvis I ikke har set videoen, så kan man ikke vinde 1-1. Det er lidt irriterende. Så går man ud i... Hvis I nogen der spiller FIFA, så går man ud i første mål vinder. Nej, klassisk eller første mål vinder. Eller straffe. Ja, en af de to ting. Jeg kommer mest ud i straffe. Ja, jeg kan godt lide første mål vinder. Der plejer du at score i overtiden. Ja, vi plejer at score. Mig må så korte 23-0. Ja, 23-0, det var du faktisk ret i. Jeg scorer alle undtagen 3 mål. Emma scorer 3, jeg scorer 20. Nej, Victor, jeg har altså også scoret lidt flere. Jamen ikke i den kamp. Der scorer jeg 20, og du scorer. Jo, på 23, jo, der har scoret jeg flere. Nej, du scorer 6. Men Victor, han kunne ikke have gjort det alene, så ja. Nogle gange så tænker Victor altså lidt på sig selv. I skal bare ignorere ham, når han gør det. Jeg er meget bedre end Emma. Det er en vane, jeg har. Sådan er det. Jeg er den bedste i verden. Victor, hvorfor kører du ind foran mig? Fordi jeg kan. Du bliver disket. Min controller gider ikke. Så er det der. Smid like. Det vil betyde rigtig, rigtig meget for os. Mindst 3 likes, og så... så kommer Victor. Ja, så kommer der nogle flere. Så kommer nogle flere videoer. Victor, jeg tager. Fuck. Til alle jer, der synes, det der lignede en overlægger, det gjorde det faktisk ikke. Det lignede en pik. Jeg vil rigtig, rigtig gerne se det her mål. Fordi at det kunne være rigtig, rigtig dejligt, at jeg lige fører nu. Det gør jeg overhovedet ikke. Giv mig nu. Men prøv at se, man går på sådan her. Det er nemt. Prøv at se det her. Mig og Victor, vi forvirrer fjenden ved at gøre sådan her. Det håber jeg, I synes er en god idé, fordi det er et tip til jer, hvis I spiller team. Men i kampen er faktisk snart slut, så det betyder, at videoen også snart er slut, så håber I kommer til at... Og husk nu, Mikkel Fransen skal I gå ind og dislikes. Han har sådan en lyserød, og så er det... Og Mikkel Trier og den skal I gå ind. Julix, den kan I også gå ind på. Den går op til dig, den her. Kom på 114.
den 1. juli. Så bliver jeg mega glad. Kør på hvad, Victor? Emma? Ja? Hvad er det? Emma, hvorfor en vej bor du på her? Kirsebærhaven 25. Jødix kom på Kirsebær nummer 25 klokken 6 altså når jeg... Den 1. juni? Ja. Så kommer du med at spise aftensmad hos os. Det bliver så fedt, hvis du gør. Jeg tror alligevel ikke, Jødix han kommer til at se den her video. Hvad nu, hvis alle andre kommer til at se den? Og det vil bare være lidt sådan. Okay, alle. Den 1. juli. Klokken 6, når I spiser morgen aftensmad. Herude. Så nu. Ej. Hvis I så det der, så var det kæmpe fail. Det var jeg var så dårligt. Okay, Victor han tænker kun på sig selv, hvis I hørte det der. Jeg sagde ikke noget. Ja, det er lige meget. Mig og Victor, vi siger snart tak for i dag. Det er snart tak for i dag, så... Vi slutter ikke af nu. Nej, men det er lige meget. Jeg tager Victor, fordi jeg har størst sandsynlighed. Victor, hvor er du henne? Hvorfor angriber det kun mig? Hvorfor gider de ikke angribe den dumme? Hvorfor angriber de mig? Jeg vil lige komme ned på jorden igen. Ja, det var nemt. Og det var alt på den her video. Nej, vi skal lige... Prøv at se vores jubelscener. Det skal også vise, hvad vi får. Victor fik en ny turbo. Det gider jeg ikke. Jeg fik en bombe. Ja, det var alt for den her video i dag. Hej hej.